Så meget gider jeg heller ikke skrive. Don't kill me! Jeg har ikke gjort der noget. Jo, du har. Ikke ham. Nej, det har jeg. Din klon har. Farvel! Ja. Jeg skal lige trolle. Hvis han rent faktisk hopper ind. Fuck, jeg troede, det var min kort. Døde du? Nej. Næsten. Nå, han kan ikke dræbe min klon, han står og prøver. I think. Nej, nu kommer han! Løb! Ind! Han har opdaget det, Det er bare en klon, det har han opdaget. It's road to sure here, Red another today's video. Så tager han ikke bare et svært på grund af nakken. Fordi han har opdaget det, Jolle. Så gør jeg kraften bare ud af nakken. Jeg står og venter på, at han kommer frem. Hvor er den lille lyd? Ej, jeg fik Diamond! Jeg tror, du kan jumpe fra mig. Hallo, ved du hvor irriterende det er at spille uden mus? Det er så svært at skyde. Autoklikking. Hvorfor hver gang der er en, der siger skyde, så tænker jeg på skide. Han ved godt, at han stadig kan dø. Der er ikke pro. Lol. Yeah, I know I'm pro. Autoklikking. Lol, så juletæt, det vi ikke bruger. Nå jo, det var hende der Signe, der lignede Simone. Er hun ikke Trine, hende der? Shit, han står dernede i hjørnet. Jeg fik ham. Sådan, drenge. Godt hende. Hvorfor får jeg fik ikke killet. Lol. Jeg fik 10 points. Og killet. Bare havde du kun 14. Hvordan fik du det? Det ved jeg ikke, I don't know. Hvorfor får du alle mine kills? Ja. Hallo, kommer du ikke lige? Ej, jeg tror lige, jeg kan få det sikkert. Chris, nu skal vi altså opgradere det her hus. Det er kraftigt ikke rigtigt. Lol, prøv lige at se, hvad jeg har skrevet. Chris, du skal til at købe noget. Et eller andet, så vi bliver bedre. Og hvad er det? Et eller andet, sådan at vi får hurtigere penge. Den her nede, den her Polifer. Polifer? Hvad? Polifer? For 2.000. 2.000, det er 25.000. Så skal du give mig penge. Skal jeg give dig? Tjek bare 10. Ja. 8.000. I can dodge bullet like a pro. God idé. Jeg glæder mig til at få maskingevær. Han er nemlig lige over for os. Tada! Nå ja, maskingevær er so good. Hallo, jeg er virkelig meget. Vi skal have Fuck, du får hurtigt penge nu. Gør vi. Seriøst? Fuck, du har meget. Nej, du har bare masser at komme her. Okay, jeg går ud og prøver at nakke ham. Han siger, at han er så god til at undvige. Why not try to dodge? Nej, får sin lækre kæreste, eller hvad det er, han går. Ja, han har taget sine, men... Ikke for noget, men hun er desværre ikke lækker. Jeg sagde det forkert over. Ja, hun ligner nemt. Nu siger du er god til at undvige. Nu skal jeg kraftigt vise dig, hvad undvige. Min pistol virker ikke. Se, undvige, det er nok din kæreste, ikke? Det er undvige. Okay, jeg henter et sværd. Så undvige, det er, at han følger efter mig, så nakker jeg ham. Prøv at undvige, det er, at jeg henter et sværd, ikke? Og så går jeg op til ham, ikke? Lol, jeg fik et kill, da du dræbte ham. I got them solo. Hallo, jeg fik 2 kills. Da du dræbte dem. Ja. Og jeg fik, og du får... Jeg tog dem 1 vs 2.
Ja, og prøv lige at overveje, da jeg ramte nogen, ikke? Overveje, du fik point. Dø! Nej, ups. Nu er vi faktisk lige ved at dø. Det kan jeg faktisk ikke lide. Så ved du hvad jeg gør? Så gør jeg sådan der. Jeg dræber. Nå, så dør jeg. Og dræber. LOL. No. Nej, hjælp. Jeg har ingen mus. Giv mig lige al din money. Okay. Det er 25.000 du får. Lige meget. Nej, jeg sagde lige meget. Jeg have nogen. Bare nak ham. Så går jeg nemlig lige op og køber walls. Sådan. købe Nu er de ikke ned, de der monies. Hvordan da? Jeg bliver stadig nødt til at stå her. Hallo, nak ham nu. Du bliver nødt til at nakke ham. Eller nakke dem. Jeg gik igennem det bord. Drop! Hvorfor skal jeg nakke dem? Det er sgu da totalt easy. Jeg har ingen mus, derfor. Eller jo, jeg har en mus, men altså, min computer var fucked up. Play like a man. Bitches. And girls. Fuck, de er dårlige. Jeg har næsten allerede taget en af dem. Og de kan ikke engang ramme mig. Play like a man. And girls. Fuck, de er dårlige, de flygter. Jeg nakkede en. Bitcha. Fuck yeah. Fik jeg lige et kill? Ja, jeg gjorde. Tak. Eller de var 2 mod 1. Du kan ikke nakke dem. Jeg kommer bare sådan ud død. De er fucking dårlige. I know how to play this. Crap scene. Die. Dø eller overleve. Okay, han valgte at dø. Dø som, ja, dø ligesom han dør. Til os. Eller til dig, hvad? Hvad? Nej. Hvad han ikke gør, eller hun ikke gør. LOL, kan jeg smadre spillet her? LOL, kan jeg? Nej. Kan du skyde igennem? Nej. Ved du hvad jeg gør i stedet for? Jeg går hen til dem, og så nakker jeg dem. Sådan der. Nej, det kan man ikke, når der den der væg er der. Okay, jeg går bare sådan her, og så går jeg ind til dem. Nej! Hjælp mig, Chris! Hvad? Hvad sker der? Jeg blev skudt. Nå, han stod derovre. I didn't see that. Jeg resetter mig selv. Jeg gad ikke være sådan der. Jeg har 50.000. Hvordan har vi fået alle de penge? Giv mig det. Så har vi råd. Til hvad? Så har vi råd til den der over. Den giver os ekstra money. Det er den der buy nuclear converry. Eller hvad? Eller vi kan også købe den her for 100.000 buy. Nå, det er det samme. Okay, Jule. Jeg bliver nødt til at gå. Why? Because I do. Okay, giv mig lige alle money. Okay. Det er... Det er lige meget for inde maskinerne virker, når du går. Nej, ligegyldigt. Bye.